er kunst. Ventet på det perfekte tidspunkt. Lyde jorden, mens den stadig drejer rundt. For før du sætter om, er den væk på et sekund. Yeah, yeah. Lægger alle mine bekymringer væk. Svig på mine læber, mens jeg kigger på min knæk. Hviler i mig selv, nyder til det øjeblik. Husk at du er nyde til det øjeblik. Lev livet uden alt for meget stress. Der findes kun én vej til succes, og det er at leve livet, som man selv gerne vil. Nummer 2, ikke sammenligne dig selv med nogen. Vær tilfreds med hvad du har, vær glad for din person. Nummer 3, giv lidt tid til dig selv hver dag. Dyrk noget motion, lad sin bog slappe af. Nummer 4, du må ikke lukke dig selv ind. Hvis du er ked af det, homie, så ring til en ven. Nummer 5, husk at hjælpe folkene omkring dig, hvis du kan gøre problemerne mindre. Nummer 6, du skal grine mindst en gang i døgnet. Nummer 7, husk at kigge folk dybt i øjnene. Nummer 8, hvis du vil det, kæmpe hårdt for at få det. Nummer 9, sig det højt, hvis det er noget du kan lide. Nummer 10, burde have været nummer 1. Nyd dit liv før det væk med et knips.